Hej Benny og Simon. Hej. Velkommen til igen. Tak, velkommen til. Ved I hvad, drenge, vi har fået så mange spørgsmål, at vi faktisk ikke engang kan nå at besvare dem alle sammen. Men vi har valgt et par stykker ud for jer. Har I lyst til at svare på det? Ja, det kan jeg godt, fordi der er mange, der er forvirret. Præcis. Vi starter med første spørgsmål. Der står: Hej Simon og Benny. Hvis blinde mennesker bruger solbriller, hvorfor bruger døve så ikke ørevarmere? Hilsen Niklas. Og så har han skrevet: I er for seje. Det er fordi, at døve mennesker, deres ører, de virker ikke nemlig. Så de behøver ikke engang at bruge noget ørehandsker, fordi det bliver ikke koldt på deres ører, for det virker ikke nemlig. Okay. Yes, jamen vi skøjter videre til næste spørgsmål. Næste spørgsmål lyder: Hej, jeg synes jeres brevkasse lyder herrefedt, og vil gerne spørge, om I kan definere swagger skal I definere. Og det er fra jeres største fan, Kev. Det kan Simon godt forklare noget om. Det vil jeg godt forklare, Simon. Okay. Simon, forklar så. Simon! Simon hedder, man kan sige, og det er en Schwarzenegger. Han er meget stærk. Og siger andre, misser til det hele. Det er meget swag. Okay. Ja, det er rigtigt. Okay, yes, så går vi bare videre til næste spørgsmål. Hej Simon og Benny. Jeg har et spørgsmål til jeres brevkasse. Tak. Hvorfor er det egentlig, at alle i Jylland har en traktor? Hilsen Ditte. I er her nice. Det er fordi, at i Jylland det er et helt andet land. Og det er en helt anden kultur. Og det skal man respektere, og man skal aldrig grine af dem. Fordi der var også en mand, han kom fra Langeland, og det er også et helt andet land. Og det er en helt anden kultur. Og det skal man aldrig nogensinde, fordi der er nogle gange nogen, der griner, og det skal man ikke gøre. Okay. Yeah. Så er der endnu et spørgsmål. Kan fisk drukne? Ja. Jamen, jeg ved faktisk ikke, måske hvis jeg har drukket mælk, fordi det er kun køer, der kan drikke mælk. Det kan fisk ikke. Okay, så fisk kan drukne i mælk, fordi det kun er køer, der drikker mælk. Ja. Yeah. Okay. Yes, så går vi bare videre, drenge. Når der siges i en reklame for Pedigree, at hundemad er blevet sundere og lækrere, hvem har så testet den nye smag og givet sin mening? Hilsen Rose. Jeg ved ikke, hvad det er, fordi, men der var en gang, hvor Simon han har spist noget hundemad, det kan jeg huske selv. Kan du huske det, Simon, hvor du har spist det hundemad? Ja. Har det smagt godt, eller har det ikke smagt godt? Ja, Simon, meget. Det kan jeg godt huske, du har lavet med noget hundemad og kattemad. Ja. Det vil jeg er rigtig sulten, han kan spise hele tiden. Jeg kan spise ham. Okay. Jamen, drenge, ved hvad? Vi er faktisk nået til vejs ende. Vi har ikke flere spørgsmål, så kan I sige hej til jeres seere og sige, at de skal skrive en masse spørgsmål til, og I glæder jer til næste uge? Men jeg vil gerne sige, at der er en pige, der godt kan lide Simon. Hun vil gerne være kæreste med ham, og hun har sagt det til os. Hun vil gerne have fiskefrikadeller for Simon. Sejt, okay. Sig mig, går du ind for Christiania, Simon? Hvad siger du? Kan du godt lide Christiania? Ja. Okay, er det derfor, du har t-shirten på? Det er en t-shirt, som jeg har lavet til Simon. Det er en ny t-shirt. Og det fordi du skal også have den pænt. Og du har også spillet på dig selv, Simon. Hvad står der på t-shirten, Simon? Simon, mig ved det ikke. Der står bevar. Bevar. Det er ikke mig, der har skrevet det. Jeg har bare, fordi det ligner Simon, det her lille hoved. Det ligner lidt Simon, synes jeg. Okay. Og du ved ikke, hvad der står der på, Simon? Simon, jeg er Benny. Han siger, de er listen. Okay, yes. Det er meget flot. Okay. Ja, det er flot til ham, synes jeg nemlig. Ja. Ved I hvad, drenge? Vi runder af her. Glæder os allerede til næste uge, hvor forhåbentlig flere seere har skrevet mange flere spørgsmål til jer. Yeah. Kan I sige hej, og vi ses næste uge? Okay, hej. Tak fordi det er kommet. Farvel. Okay, hej. Hej.